Hej. Vi skal spille lidt Injustice. Ja. Lad os se. Indstillinger er åben. Og Injustice. Det er rigtig sjovt. Come on. Ja. Og så ja, I kan lige se mit hold. Jeg er nået hertil. Ja, det er mit hold. Jeg spiller de her baner, som man får 1000, og jeg vil lige spille en eller nej, 4 baner af de her. Så får jeg nemlig 1000 hver bane, og så opgraderer jeg hende her andet træk. Fordi når hun har sådan en speciel effekt, hun blokker. Så når hun blokker, så får hun... Prøv at se, han har 2 i power. Eller han har ikke engang sit første. Så se lige mit. Her. Hun får rigtig meget power i gangen. Og så bruger man det der. Når det ramte ikke det andet. Så det Batman. Han er faktisk rimelig vild. Det er svært at gøre det der, når man ligger på den her vinkel. Og ja, selvfølgelig. Like videoen, hvis I har lyst. Det var en bane. Ja, det var det. Ej, jeg tror bare, jeg spiller en til. En til. Så har jeg lige fået at se, hvordan det er. Ja. Åh, et rigtig let bane. Dejligt. Men det er sådan set. På de alle sammen lidt. Og hvis I vil se at spille noget andet, så skriv det i kommentarboksen. Men heldigvis noget. Helst noget, der er på iPad. Ja. Hvis vi skal filme noget Heyday eller Clash of Clans. Ja, vi er sådan set begge to rigtig gode til Clash of Clans og Heyday. Han er bedst til Heyday, men jeg er bedst til Clash of Clans. I må også gerne sige, hvis vi skal tilføje et nyt spil, hvis der noget nyt, vi skal spille, som I ikke har spillet før. Så siger I bare det. Så vil vi tænke over at downloade det. Og det skal selvfølgelig ikke koste penge. Og hvis det gør, så kan vi, så overvejer vi det. Sådan. Ja. Så kan det godt gå. Så bliver det i hvert fald ikke sådan. Kun hvis det er et spil, der er for penge, som vi kender. Hvis I kender Minecraft på iPad, så kan vi også prøve det. Ja, vi sætter den lige på pause hurtigt. Ja, så er vi tilbage igen. Og ja, vi har stadig pengene. Så nu opgraderer vi det her. Det skal faktisk rimelig ok.
Og nu skal vi ind i den her bane. Nej. Vi skal ind i den her. Den prøver vi. Fuck ham. Og der er tid på. Fuck, hvor nederen. Kom nu. Slå mig. Come on. Pis. Ja, så blokkede jeg. Fuck, der var jeg lort af. Åh, det skadede sådan 5.000 i det hele. Undskyld for dårlig grafik. Ja. Men vi vil se, om vi kan få et program, sådan så man kan optage på skærmen. Det vil prøve. Og hvis I kender et, så skriv det i kommentarboksen. Lige skriv det. Ja. Bare det ikke koster penge. Og hvis der er nogen, der også skal vide, hvad den tid i alt her, så... her fra iPad, så er det noget, der hedder Capture. YouTube Capture. Hun dør, hun får vildt. Jeg tror, hun dør, hvis jeg gør det der. Ja, det gør hun. Capture, det staves CAPTURE. Vi skal nok også skrive det noget i command. Eller i command. Men jeg tror ikke, man kan. Jeg tror bare, der står, at det er lavet med den her. Se, nu har vi ikke mere energi. Vi kommer tilbage igen, når vi har fuld energi. Så er vi tilbage, og vi spiller den her kamp. Og så tror jeg, det bliver slut med den her Let's Play Injustice episode 1. Håber, jeg nytter den. Ja, og se, hvad for en bane vi skal spille, som jeg kan, ikke? Så skal vi nok prøve at se, om vi kan klare den. Han kan lige vise alle banerne. Ja, bagefter. Undskyld dårlig grafik. Undskyld vildt dårlig grafik. Prøv at gøre noget. Hvorfor gør noget? Jeg skal bare blokke. Okay, jeg skal nu. Det er ikke sjovt at se på. Nu dør han. Gdish. Vil du den sidste? Nej, det skader ikke så meget i forhold til det andet. Hvad mindre de blokker? Nå, de kan jo lige få lov at støtte. Okay, så... Jeg siger, hvad for en mand. Vi kan også lige vise, hvad for nogle mænd jeg har, så kan I få lov at se deres sidste. Nu kan jeg lige få lov at se Batmans sidste. Det er pænt nice. Ja. Så viser vi lige, hvad for nogle mænd vi har, og hvad for nogle baner her. Og så slutter vi derefter for den her video. Vi har alle banerne, undtagen den allersidste verden. Okay, YouTube, så bare skriv i kommentarboksen, hvad for nogle verden vi skal spille. Og så skal I se min mand, det er ikke der, det er vist der i det team. Jeg har selvfølgelig de her tre, og så har jeg hernede. Det er lige meget, hvad level de er. Bare det er en af. Vi skal, for grund af, hvis man bare spiller den første bane, så kan man se deres sidste træk. Ja, og det var slut her fra os af.
Ha' en god aften, eller morgen, eller middag, eller hvad fanden det nu er. Ses. Leave a like. Like and comment.